Check. Yep. Ja, vi skal prøve at bevise produktreglen for differentiation af to funktioner. Det vi skal lægge mærke til først, det er, at det er givet, at f og g er differentiable funktioner i x0. Og hvis det er tilfældet, så viser det sig, at så er produktfunktionen f gange g også differentiable i x0. Det vil vi prøve at bevise her. Som det altid er tilfældet, når man laver, når man beviser differentiation, så bruger vi tretrinsreglen, og det vil vi også gøre her. Så det første trin, det vil være at bestemme delta y. Og delta y i det her tilfælde, ja, det vil jo være f gange g af x0 plus h. Men produktet af de to funktioner, det vil vi jo normalvis beregne som f af x0 plus h. Gange g af x0 plus h. Så skal vi trække f gange g af x0 fra. Og på lignende måde, så vil f gange g af x0, det vil vi opfatte som f af x0 gange g af x0. Så det her er trin 1, det vil sige, delta y, vi har fundet her, altså forskellen i funktionsværdier. Trin 2 vil så typisk være, at vi dividerer med h, så det gør vi lige, dividerer med h. Så det vi har her er nu delta y divideret med h, altså y-tilvæksten divideret med x-tilvæksten. Det er også det, vi kender som sekantens hældning på den her funktion. Så det er sekantens hældning, vi har fundet her. Inden vi går videre, det her kan vi jo ikke rigtig gøre noget som helst med. Det kan ikke sådan rigtig skrives sammen det her, så vi skal lave et lille trick. Og det vi gør, det er, at vi trækker noget fra, og så lægger vi det til igen heroppe i tælleren. Og det kan man sige, hvis vi trækker noget fra og lægger det samme til igen, så har vi ingenting gjort. Så det er fuldt lovligt. Så det vi gør, det er, at vi vil gerne have skabt to differenskvotienter her. En i f og en i g. Så det vi først vil gøre, det er, at vi trækker et led fra, som hedder f af x0 gange g af x0 plus h. Og så lægger vi det til igen. F af x0 gange g af x0 plus h. Og det giver jo altså 0, hvis man først trækker noget fra og lægger det til igen. Så det kan vi godt med sindsro gøre heroppe i tælleren, fordi så har vi sådan set ikke ændret på ligningsudtrykket her. Så det prøver vi at gøre. Så det jeg får ud af det er altså... det var måske lige flot nok. Det jeg får ud af det er, at delta y divideret med h nu kan skrives som ja, de oprindelige f af x0 plus h gange g af x0 plus h minus det her minus f af x0 gange g af x0 plus h. Så lægger jeg det til igen, og nu får jeg problemer med at være her, så jeg skal lige se, om jeg kan lave et lille trick. Jeg ved, om jeg kan skalere det her en lille smule. Kan vi ikke få lov til det? Så gør vi lige sådan her. Jeg laver lidt plads. Så lægger jeg altså det samme til igen. Plus f af x0 gange g af x0 plus h. Og til sidst havde jeg så de oprindelige minus f
af x0 gange g af x0. Det er lige værd. Godt. Alt det her er jo stadigvæk divideret med h. Det vi nu skal lægge mærke til her, det er, at vi, hvis vi nu betragter de to første led her, og hvis vi bagefter så betragter de to sidste led, så vil vi kunne arbejde med dem hver for sig. Det vi i de første to led her kan se, det er, at g af x0 plus h optræder som en fælles faktor i de to udtryk. Det vil sige, at vi kan oprette en parentes, hvor vi sætter g af x0 plus h udenfor. Og det kommer så til h nu. Skifter vi farve. Skide værd med det. Vi får altså en parentes, og uden for den parentes vil der stå g af x0 plus h. Inde i parentesen vil de to andre faktorer stå. Der vil stå f af x0 plus h. Og der vil stå minus f af x0. På samme måde kan vi herover sætte f af x0 uden for en parentes, fordi det optræder som en fælles faktor herover. Så f af x0 uden for en parentes, og inden i parentesen vil der så stå g af x0 plus h minus g af x0. Og vi dividerer fortsat med h. Ja, lad os nu prøve at se på det. Nu har vi altså, i stedet for fire led, så har vi lige pludselig to led. Ja, for det første så har vi det, der står her. Og for det andet, så har vi det, der står herover. Når vi har en brøk med to led i tælleren, så må vi gerne splitte den op i to brøker, så vi kan sige, det første led herover divideret med h, plus det andet led herover divideret med h. Så vi skriver det op som to brøker. Så der kommer altså til at stå f af x0 plus h minus f af x0 divideret med h. Jeg tillader mig at skrive den her faktor her ned ved siden af brøkken. G af x0 plus h. Det er helt okay at gøre, fordi når man ganger et tal med en brøk, så skal man gange det op i tælleren, og det så vil der komme til at stå, det der står her. Og jeg gør noget tilsvarende herover, så der kommer til at stå plus. Jeg tillader mig også at sætte de her f af x0 neden for brøkken. Så på brøkken kommer der til at stå g af x0 plus h minus g af x0. Okay. Nu optræder der lige pludselig noget, som vi måske faktisk kan genkende, nemlig den første brøk her og den sidste brøk her. Den første brøk her er jo faktisk differenskvotienten for funktionen f, nemlig delta y for f-funktionen divideret med h. Og tilsvarende er det her over differenskvotienten for funktionen g. Og dem kan vi bruge noget. Dem kan vi bruge, fordi dem ved vi faktisk noget om. Hvis vi nu går tilbage til den oprindelige sætning her, så står der faktisk her, at funktionerne f og g er differentiable i x0. Så det vil altså sige, at når f er differentiabel i x0, så ved vi, at den her brøk her har en grænseværdi. Og den grænseværdi er f mærke af x. Så den her, den går mod f mærke af x0. Tilsvarende den her over, vi ved, at g er en differentiabel funktion. Så derfor
så ved vi, at differenskvotienten her, den har en grænseværdi, og den grænseværdi, den kalder vi g-mærke af x0. Så er der det led her, eller den faktor her og den faktor her. Dem skal vi lige overveje også, hvad der sker med. F af x0 er ikke afhængig af h, så derfor så vil det grænse op til sig selv, kan man sige. Så det går mod f af x0, når h går mod 0. Det led her, hvis vi kigger ind i parentesen, x0 plus h, jamen det vil jo gå mod x0, når h går mod 0. Det vil sige, at fordi g er en differentiabel funktion, så er den specielt også kontinueret. Og når g er kontinueret, så ved vi, at når h går mod 0, så vil det her udtryk her gå mod g af x0. Og der stod jo et gange her, og der står et plus her. Og hvad står der så til sidst? Jamen så står der, at faktisk har vi nu vist, at produktfunktionen her, f gange g mærke af x0, har differentialkvotienten f mærke af x0 gange g af x0 plus f af x0 gange g mærke af x0. Og hermed er sætningen bevist.